Hej, Sally Walker her, din hormonekspert, og velkommen til min hormonblog. I dag vil jeg svare et spørgsmål, som jeg har fået fra Mary. Mary fra the UK. Og hun siger, hej Sally, og tusind tak for alt det information, du lægger ud. Du er meget velkommen, Mary. Og hun siger, hun er 38 år gammel, og hun synes, at hun døjer mere og mere med akneproblemer. Og hun spørger selvfølgelig, har det noget at gøre med mine hormoner? Så den korte svar er selvfølgelig, ja, det har noget med dine hormoner at gøre. Men spørgsmålet er, hvilken af dine hormoner er i ubalancer? Så som 38 har Mary stadigvæk en cyklus, og hun siger faktisk, at hun synes ikke rigtigt, at hun har nogle symptomer af overgang på nogen måde. Men hun synes bare, at det her akne, det bliver værre. Hun synes også, at det er et lille mønster relateret til sin cyklus også. Så okay, så hvad er det for nogle hormoner? Jamen, den altså grundlæggende hormon, der er i udo, er testosteron. Så, men spørgsmålet er, hvorfor er testosteronen i udo? Hvorfor er det et større produktion af det? Så testosterons job her relateret til huden er, at den stimulerer vækst i hårsæk, og den stimulerer vækst i de der talgkirtler, som producerer tal, som er sådan en fedtlignende masse, og selvfølgelig hårsækkene, de producerer hår. Så nogle kvinder kan få problemer med akne og urenheder, og andre kvinder kan få problemer med de der heksehår, de mørke hår på ansigtet, på kroppen osv. Og nogle stakkels kvinder, de får faktisk begge to. Men som sagt, grundlæggende det hormon, som er et problem, som er judo, er testosteron, men spørgsmålet er hvorfor. Så det første kunne være, at Mary helt naturligt producerer meget testosteron. Og det er der nogle kvinder, der gør. Altså vi kvinder som udgangspunkt producerer ikke så meget som drengerne, men vi har en produktion i vores æggestokke, vi har en produktion i vores binyre, vi har en produktion i vores hudceller. Og det kan være, at Mary er en af dem, der af naturens vejen producerer meget. Eller det vil sige, at hun måske er en af de kvinder, som godt kan lide at omdanne testosteron til den storebror, som hedder dihydrotestosteron, som hedder DHT. Og den er meget magtfuld, så det vil sige, den skaber et større reaktion end testosteron. Så det kan det være, at hun laver rigtig meget DHT. Så det, der skal ske her, Mary, er, at hun skal faktisk finde ud af, hun skal lave nogle tests, så hun skal lave et lille blodprøve for at se, om hun laver rigtig meget DHT. Samtidig så kunne hun også få målt sit testosteron i blodet. Man kan også måle de her ting i urinen, det kan man absolut. Men som 38 år, så vil det være muligt for hende at få det her målt i blodet hos lægen. For at se, om hun producerer meget af det. Og hvis det er så tilfælde, jamen så kunne man være rimelig sikker på, at det er jo nok årsagen, og så vil man jo gøre nogle tiltag, noget kosttilskud for at dæmpe den der omdannelse af testosteron til DHT. Men det kunne være, at det var andre hormoner, der er med til at skabe problemet. Og det næste hormon, som vil øge produktionen af testosteron, er faktisk insulin. Så insulin faktisk vil øge produktionen af testosteron i æggestokkene. Så for at dæmpe det produktion, så skal man dæmpe insulin. Så her skal man begynde at tænke på, jamen, hvad er insulins arbejde? Det er jo at dæmpe blodsukker. Så det vil sige, at den har noget at gøre med, hvor meget sukker vi har i blodet. Det vil sige, hvor vi spiser, vores livsstil og den slags ting. Så det var noget, man kan kigge lidt på her. Og jeg vil sige, det vil være en god idé at få tjekket blodsukker. Man kan selv købe sådan en lille blodsukkermaskine og få testet den flere gange i løbet af en dag og et par dage i træk. Og blodsukker skal helst være mellem 4 og 7 millimoliter. Så får man et billede af, at det er der, hvor problemet ligger. Er det derfor, at jeg producerer mere testosteron, og det så øger min risiko for akne?
Men det kan også godt være, at det er fordi, at Mary hun ikke har æggeløsning. Og hvis hun ingen æggeløsning får, så får hun ikke produceret progesteron, og det vil sige, at testosteron kan være i ubalance. Og det ser jeg også ret tit, og jeg ser det faktisk meget tit med de yngre piger også, fordi de kan sagtens også få noget problem med akne. Så her vil det være en rigtig god idé at finde ud af, at man har æggeløsning. Og man kan selv få købt sådan en lille æggeløsningskit og få testet det. Man kan også gå til lægen og bede om at få nogle blodprøver. Og de blodprøver, som jeg vil anbefale her, det kunne være så at måle et hormon, som hedder prolaktin. Og det kan også godt være, at vi måler de hormoner FSH og LH. For at se, om det er nogle udfordringer med æggeløsning. Og hvis det er det, jamen så må man begynde at kigge lidt på, hvordan man kan løse det. Det kan også godt være på grund af stresshormoner, eller det kan være på grund af stress. Og stress vil jo øge produktionen af kortisol, det foregår i vores bennyrer, men samtidig vil vi også få et øget produktion af det hormon, der hedder DHEA, så at balancere det der kortisol. Og DHEA kan omdannes til testosteron, så det kan være, at Mary er en af de piger, som faktisk viser sin stress via huden. Så hun har mere testosteron, der bliver produceret på grund af stresset, og det gør så, at hun har et øget produktion af det der tal, eller sebum, og så får problemer med akne. Det kan det være, det var det. Så det er jo mange forskellige årsager til, hvorfor testosteronen kan være i udu eller i ubalance. Og det, der er mest vigtigt først, er at finde ud af, jamen, hvilken årsag er det. Fordi når man nu ved, hvilken hormon eller hvilken livsstilsvane er årsagen til akne, jamen, så kan man jo så arbejde målrettet for at fikse det. Så man skal lave lidt detektiv arbejde. Så hvis det er nogen af jer, der lytter og tænker, det lyder ligesom mig, jamen lad mig hjælpe jer. Lad mig guide dig. Og det kan nemt gøres via en 30-minutters samtale til 300 kroner, hvor vi finder frem til, jamen, hvad er det, du skal testes, og så kan vi så tage det derfra. Det er altid bedst at arbejde målrettet med årsagen til de symptomer, vi har, og i det her tilfælde så er det akne. Godt. Jeg håber, at du har fundet det her interessant. Og måske er det noget, som du selv går med. Jeg er helt sikker på, at Mary har fået noget at tænke over i hvert fald. Og hvis du nu har noget, som du godt vil have luftet, jamen så send mig en e-mail, sw@sally-walker.com, og så kan det godt være, at jeg tager det næste gang. Ellers, happy hormones, happy life.